Med alt det ravelse, de har slæbt med, så må der da være noget, der virker. Jeg er så frygtelig ked af det. Men jeg kan ikke læse teksten på remedierne. Vil det sige, at de i månedsvis har pøset remedier på mine folk, uden at ane, hvad det kan bevirke? Præsten har været så behjælpelig med at læse teksten på remedierne. Tro mig, når jeg siger, der er intet i disse remedier, der hjælper. Jeg byder alt ud i Guds hånd.